matematikkerhed. Vi falder snart ned af. Det skal du. Du skal have noget. Nu, far, nu. Det er ikke inspireret. Nej, da. Åh, bold! Så er det det. Så bliver det til kaffe. Inden op, eller vokser den ned, eller så bliver det til kaffe. Er I klar? Ja. Og går det ned igen? Nej, det gør ikke endnu. Jo, det gør. Nu. Nej. Og far, nu gør det endnu mere. Ja!